alle sammen, og ja, i dag spiller... Fuck, der ligger en fidget spinner på min musmod. Hej alle sammen. I dag spiller jeg CSGO. Igen. Ligesom sidste gang. Jeg håber ikke, der sidder en fidget spinner på min mod igen, så... Ja. Mads Fjern. Og jeg spiller sammen med igen en af mine venner, ham der vi har spillet sidste gang med. Mads Christiansen, der er et link til ham i beskrivelsen. Link til mig i beskrivelsen. Ja. Jeg shout out til ham. Der er link til hans kanal. Den hedder Mads Christiansen. Det er sammen med mig. Der er link til ham i beskrivelsen, men jeg blogger lige nu. Ja, det vil være en god idé. Det gør jeg, fordi så kommer der ikke dobbelt lyd, når vi taler over voice chatten. Hello, my friend. Hello, my friend. My Greenish. What can I say? Friends. And then we both speak English. Lort. Egentlig en fed usp, han har. Jeg troede, vi gik bag sammen med bomben. Jeg er ked af det. Jeg kom lige til at spise popcorn. Jeg er virkelig ked af, at I ikke hører det. Vi sidder ved siden af hinanden over en Skype-forbindelse, fordi det vil lyde ret underligt, hvis at vi kun brugte en mikrofon. Men vi begge to sidder her. Vi venner, vi deler chips og popcorn, og vi har det 7-up begge to. Ja. Det kan ikke blive ret meget anderledes. Der er du sgu rigtig bordet. Okay. Follow a bomb, please. Someone that have a me, mic, please. Oh. I have a mic. Sorry, I was late to the game. Where are you from? I'm from Denmark. Norway. No, for satan. Han er fra Norge, ham der. I'm dead. Hold kæft, den er irriterende. When I go, I was younger. Kinda like a girl I knew. She was smiling, was sweet. Væk fedest, mand. Ja. Blev skudt efter, de han så følger efter. Kom så. Kom, du skyder ham. Han er derinde. Tag våben frem. Jeg håber ikke, der... Nej, ja. Nå. GG. Nå, det gør jeg. Det lød ikke særlig sundt. Jeg tror, du skal have din mikrofon tættere på din mund. Og jeg kan sidde og spise. Ja. Oh, sorry. Ja, det er It's okay. lidt smule lavt gang, men det er, når jeg så spiser og drikker. Ja. Jeg tror ikke, du vil høre på det. Hele tiden. Nej, det tror jeg heller ikke. Jeg tror ikke rigtig, I gider at sidde og høre på sådan noget her. Okay. Husk, vi skal følge bomben. Bomben er her. Ja, kommer lige i tanker om, at jeg har løbet en helt forkert vej. Og bomben går den vej.
Hvad laver I? Nej. Jeg tror, vi taber den her for at være helt ærlig, og jeg gider ikke rende ned igen. Nu slår jeg lige min mikrofon fra. Ja, okay, vi slår vores mikrofon fra, når vi spiser. Ellers så det lyde sådan her. Og det kan jeg nok rende ud, det er ikke selv ret. Hey, Andreas, hvor kommer vores spray? Vi ser på spray. Ja. I kan se mit spray, det er den her. Jeg har en økse og en hat, jeg giver den hat på. Ja, og det er hans lille hat. Jeg har også to gule økser. Ja, men det er jo nok den, du bruger. Oh shit, nå ja. Oh shit, jeg glemte min taske. Jeg har også den der starter ind, der er en Rest in Peace stone, som Hvor fuck står, hvor står han? Mads. Hvad for en farve er du? jeg er orange. Sådan, skide godt. Han fik en med granat. GG. Jeg kigger lige. Du så du ham? Nej! Ja. Du nåede det. Hvor? Du nåede på et bomben. Din mik. Nå jo. Tag lige noget at drikke, eller så vil det lyde sådan. Og det er ikke særlig rart. Har du bomben? Hvad? Har du bomben? Ja. Ja. Skal vi så gå... tilbage? Ja, kom så. Den vej. Eller jeg tager den anden vej. Jeg er lidt til. Der er en. Ja, der er en. Sådan, fik ham. Jeg tænkte lige, jeg vil tage ham. Hvor står han? Ved du ikke? Og så er derovre på den anden side. Og heroppe. Svin. Svin, der stod fandme med her. Andreas. Prøv lige at se, Andreas. Fucking... Du ved, Mads han har lige samlet en af de nye USP op. Ikke den der Cyrex, men hvad hedder han? Nej, Andreas. Nejeren. Andreas har vist dem. Vis dem. Nå, den her. Må jeg få den nu? Ja, han skulle bare lige vise den hans kanal. Jeg prøver noget. Ja. Og han har den der. Det han har M4. Han har en 4 der passer til den. Lille. Han har en 4 Ja, jeg har set den. Jeg ved ikke, hvad jeg synes om den. Jeg synes, den ser lidt for... Ja. 3 kills allerede. Der er en her. 6 kills allerede, Andreas. Ja, jeg ved godt, jeg er global. Klubben. Ja, jeg er så selvfølgelig i silverfil. Ja, jeg er silver. Den der røg der, den er godt nok svær at se. Røg. Nej, når man har affyret nogle skud, så kommer der det der. Om bag, hvad hedder det nu?
So, follow the bomb. So, follow the bomb. The bomb are following you. han er så sjov, det er... Oh, shit. Ej, lort. Over på den anden side. Skynd dig at løbe igen. Jo. Ja, lige bliver skudt nu. Nå. Jeg håber I nyder at se det her, hvis I, ja. Jeg troede ikke I ville nå hertil i den her video. Ja. Jeg går op til nu her. Nå, nu Soda TV live. Ja. På Twitch. Det var man kunne se ham stoppe mig. Jeg tror ikke, det er live. Jeg kommer op. Det er lifehacks med Mads. Hvad har jeg gjort? Han er så klog. Nej. Jo. Ligesom Frey. Han er også sjov. Han er også sjov. Go plant. Please. Det er et godt sted. Nej, det er det ikke. Du er færdig. Sigt. Sigt. Sådan. Men du er bare færdig, hvis der kommer ind fra den anden side. Sådan, zoom ud. Og så, du skal forvente, at der kommer nogen fra over fra den anden side. Ja, det er hvad der sker. Han er ikke fysisk, han når stadigvæk. Ja, han når det stadigvæk. Godt tip. Når det der musik er gået i gang, så er der 10 sekunder tilbage. Og så, så er der 10 sekunder af bomben tilbage. Og så begynder musikken vist at spille hurtigere, når der er 5 sekunder tilbage. Så, lille lifehack til jer derude. Hurtigere. Når det begynder med at spille hurtigt, så... Ja, den der lyd der, så... Har I nemmere ved at høre mig nu? Nej. Hvad så nu? Ja, sådan. Det... Okay. Auto noob. Hvor er han henne? Der er nogen, jeg tager ham bagfra. Og så godt. Great, my friend. Ja. Det er da fedt. Ej, vi skal ikke til at vise den igen. Ham jeg har med, han hedder Twitch. TV. Twitch TV. Måske livestreameren. Ved ikke. Jeg er slet ikke ekspert i sådan noget der. Nej. Vi er bedre til YouTube. Ja, der er en grund til, at jeg er over YouTube. Ja, også fordi... jeg er lidt bange for livestream, fordi alle dem, der er skrækhistorier, der har været med Jen, der er alt muligt... Ja, hvis nu man kommer til at vise noget forkert, så kan man ikke bare ændre det. Det kan man med en YouTube-video. Ja, der er alt muligt med nogen, der livestreamer, hvor folk de møder, og de er gået ind i til at bade, jo. Kom nu, der kommer nogen, der er lige ude for mig.
Jeg kunne høre nogen i hvert fald. Ja. Går okay. Jeg skal lige noget rigtigt. Go B, please. Nej. Han er ud. Hvad er på? Hvorfor står du stille? Jamen, så burde spil. Nå. Shit, det var... Du skulle på sign. Kan det gå fast? Han er her. Plant. Jeg har en idé. Det var tæt på. Nej! Han fucking fik mig med digen. Han kommer derfra. Nej, lort. Så ramte han mig ved et uheld. Jo! Ja. Altså han skød efter ham der. Lort. Der var altid en smoke. Det skal man huske, ja. Ligesom kalve, hvad hedder det nu, det der armor der. Og så går vi den her vej. Oh my god, den der vej der, den taber man ved hver eneste gang. Nej, vi går jo B. Hvad for en vej går vi? Nå. Det er et dumt spørgsmål. Du løber meget farligt. Der står en den. Derhen. Han er skørt 20. Ham der. Sådan. Bagfra. Shit, jeg fik et chok der. Da han kom. Ja. Der er en der skyder her. Ej, det var så... Jeg sagde, du kommer ind bagfra. Ja. Jeg sagde det. Inde i huset. Og det er bare... Der er 2. Nej, for helvede. Den der, den 4 ADS, der er den... Nej, en 4... Jo. Den 4 ADS, den skal de gøre noget ved. Gør den mere upræcis eller et eller andet. Undskyld, jeg sidder og spiser popcorn. Men jeg spiser ting, når jeg er Go. nysgerrig. Go B, please. Shit, jeg glemte en smoke. Så. Tror... Ja... vi nakker om. Vi får den skudt i hovedet. Du kunne godt have sagt, der var en derinde. Det vidste jeg ikke. Nå. Gå om til den. Hurtigt. Han skal 54. Så trækker den lige væk. Når den kommer. Når den kommer igen, så er den død. Hvad laver han? Det er en. Nej, var så tæt på. Han bør ikke se popcornene.
Fordi vi har en skål popcorn ved siden af os. Så... Jeg viser. Nej. Her efter den her kop, Andreas, Ja. skal vi efter koppen, skal vi ikke så mysen med... Nå, den der slenderlyd, eller hvad man kalder den. Skal vi? Ja, efterkom. Nej. Det vil jeg sgu da ikke gøre. Så tør du at udsætte dit publikum for det? Nej. Ja, det... Ja, de 4 du har. De 4 abonnenter du har. Andreas, kom. Nå, så er der. Jeg kunne ikke se ham. Jeg ved ikke hvorfor, men det der røg der fra den der AK, den gør det så svært. Jo, jeg ved godt hvorfor, det er fordi det er svært at kigge igennem. Som altid, køb en smoke. Godt tip. Fordi vi er eksperter. Hvad? Vi 2 er eksperter. We go B. Purple, orange, follow. Thank you, orange. Sorry. I'm sitting right beside the green. Hold nu kæft. Gå nu om til den, mand. Gå nu om til den. Nå, de er 2. Nej, men hvorfor skulle du lige gå den vej, når jeg B? Åh. Jeg kunne jo bare kaste over. Den var god, den der. Nej, den var lort. Skyd. Ja! Der er en på den anden side. Du skal nok forvente dig en over på den anden side. One on the right. Go, go. Go, go. Great, my friend. Yeah, you are so good. You are a little kitty cat. Han er en så lille misserkat. Okay, det er den sidste runde. Så må jeg kunne det. Ja, hvorfor ikke? Nej, jeg gider. Jeg tager ikke chancer. Vi kan faktisk godt bruge en AV i, du ved, helt lange der. Altså, der var der altid plejer at stå en. Ja, så gå frem. Der står en derhen med en scout. Han bare lader det dø, så får jeg AV'en. Ja, vi er nødt til at rykke frem. Jeg holder bagfra. Ja, der er en derhen ved den der legeplads. Ja, jeg så ham. Så vent afsted. Nej! Jeg hader bare, at man ikke kan hoppe op der. Gå plant. Plant mig i friend. Hvad forresten? Fik du en med den der AV? Nå. Godt, jeg ikke ramte ham der. Så... nej, jeg tager det i mig igen. Vil du gerne have ham? Nej, selvfølgelig ikke. Great! Hey! Så har vi sgu lige...
Hvorfor? Au. Det sviger faktisk lidt i hånden, det der. Nå. Ja, I skal ikke snydes for fløjten. Ja. I er jaloux. Det kan jeg høre på jer. Hvem siger, we got this? Hvad? Hvem sagde det? Det er jeg. Bitch. Går du B? Nej, mig og ham der nordmanden går B. Nej, jeg tror... Kender- Sådan, great. Skide godt. Hvad? Nåede lige at få dig. Nå, Jeg kunne bare gå op og knife ham. ja, jeg er lidt en hissig spiller. Jeg skal have min kills, ellers så bliver jeg sur. Nå, jeg har kun 15. Ja. Og der fik jeg sgu ikke købt en smoke eller diffuse gætter. Så GG. Det er lortet, jeg har. Ja, det er lort. Kæft, mit øje klør. Det kommer värn. Kom in på här igen. Satan, det er B. Oh shit, der er to. Jeg skal nok stoppe med at reload, som man så om godt. Nå, så fik jeg da samlet diffuse kitter. Så slipper jeg for at købe det, så mangler jeg bare en smoke. EZ Itsy Pitsy. Ja? Hvad? Jeg har lige købt diffuse kit, så hvis jeg har diffuse bunken, har jeg så stadig mit diffuse kit næste runde. Ja, det tror jeg sgu du har. Nej, har man det? Jeg tror stadigvæk man bliver ved med at have det. Ligesom, det er ligesom alle andre våben. Jeg tror du har dem indtil at du dør. Eller du skifter dem. 3, 2, 1, løb. Der kommer man. Kommer du? Det er It's A. Den er runde, den taber vi. Så er lige nogle popcorn. Nå, ja. Hallo? Ja, så er jeg sgu tilbage. Det var nogle dejlige popcorn, jeg spiste. De var lidt crispy. Ja, jeg er nok rimelig stille. Jeg mangler min smoke. Sådan. Hvordan? Fuck! Hvordan? B? Ja. Smoke igen. Går lige til lyden, kigger. Smoke.
Nej, lort! Ham der igen. Jeg bliver så sur, hvis vi taber kompen. What are you doing, my friend? Saving. Ah. You can't take 4 on the time. Mads, kan du droppe mig? Nej, du kan ikke droppe mig noget. Jo, jeg kan droppe noget. Ej, den gider jeg sgu ikke at have. For det er. Der var han. Nu er du til en anden en, jo. Jeg mangler hjælp her i B. Der er blevet en flash. Hvad fuck er der sker for mig? Min Do B. Please, help. Grænsen med killing game, der går ved 8. Oh, really? Come on. Taber det er stort. Kom nu. Jeg håber at virkelig ham der han kan tænke selv. Let them plant. Great, my friend. You are Plum Master 1000. Er der synes, der er noget ved at blive mørkt ud? Hvad? Er der noget ved at blive mørkt ude? Ja. Kan du ikke lige tro? Nej, det kan du ikke igen. Og ja, så går grønt med. Nej. Ja, det er godt, du går med os. Eller med mig. Der er et lille land. Det stråler glade byer. Der er en. Der kommer en. Der er 2 på. Please help! Go B! B! Working can't- on it. It's hard to understand. Great, sorry. I'm really angry. Vi kan godt vinde den sidste runde. Der skal du fik sidste kop. Hvad er det der? Nej. Jeg kan ikke lide det. Ja. Tak. Fuck dig selv! Jeg sagde du lige fuck dig selv. Ja. Nej, fordi jeg har prøvet. Jeg var god til at joke. Du er så sjov, næsten ligesom Fred. Jeg er næsten lige så sjov som Fred. Jeg var pisse god til at joke. Kan man ikke gå derop? Nej, det er ikke det. Prøv at mute din mikrofon. Nej. Ja, dig. Hvorfor? Jeg kan godt. Rasputin. The fuck? Hvad er det? Jeg tror, han saver. Ja, det... Ja, nej, det tror jeg ikke, han gør. Hvorfor skal man da save i den sidste runde? Så står en FK et sted. Han vil nok ikke, at det er sidste runde. Det var en stå FK. Jeg tør ikke at tage chancen. Anna! Ninja Flex.
Der, på der. Så du? Han er oppe. Ja. Ja, Eller hvad? Gå efter at det dræbe er mig. korrekt. Great. Yeah, nice work. Nice work, dude. You too. Lige måde. Fuck, du er heldig, Mads. Hvad der? Nå, men det var det for i dag. Hej hej.